Hej og velkommen til Odds TV, hvor vi i dag har kigget på El Clasico-opgøret mellem Real Madrid og Barcelona. Vi har fundet 3 spil frem til dagens kamp, og det mest alt overskyggende spil, og det som er dagens bombe i dag, er altså et ciffertip på 1-1. Og der er god grund til at tænke, at begge hold vil score i dag. Ud af de seneste 11 opgør, der er der faktisk 3 af de 11 opgør, der er endt 1-1. Så det er altså i forhold til statistikkerne og det odds, der bliver udbyttet, jamen så er der altså god værdi, odds 10 på, at kampen skulle ende 1-1. Tilmed så er det jo en Copa del Rey kamp, så det er jo ikke en kamp, som begge hold vil kaste alt frem i at vinde. Der er jo selvfølgelig utrolig meget prestige i de her opgør, men man kan sige, man spiller sig ikke ud fuldstændig, fordi der jo også er et returopgør. Udover det, så hedder de lidt mere sikre spil, at begge hold scorer, og den skulle der være rigtig god mulighed for at ske. De seneste 11 opgør, der har begge hold altså scoret. Og hvorfor det ikke skulle kunne ske i dag, ja, det kan jeg ikke se hvorfor. Odds 1,55, utrolig velbetalt, og klart værd at spille i dag. Det er klart dagens oplagte spil. Og så den lidt semisatsede version af et uafgjort resultat i dag. Man kan selvfølgelig argumentere for Barcelona, de favoritter, de er hjemme. De er i øjeblikket bedre end Real Madrid, i hvert fald i ligaen. Man kan så sige, at de har haft et lille knæk her på det seneste. De tabte til Milan, og de var også i problemer mod Sevilla. Og om Real Madrid kan lukrere på det, de kommer i hvert fald til at give sig 100% i dag, fordi at de jo mere eller mindre har kørt løbet i ligaen. Så de har altså Champions League og Copa del Rey tilbage, hvis de skal nå at redde deres sæson, og hvis Mourinho skal nå at redde hans job. Det er altså der, de skal performe, og der er ingen tvivl om, at de vil være tilfreds med at komme fra Camp Nou med et uafgjort resultat, hvor de selv har fået scoret, fordi så står de med alle muligheder på hånden hjemme på Bernabeu. Så det er altså dagens spil for i dag. Den rigtig frække, ciffertippet 1-1, og den lidt mere sikre, at begge hold scorer, det er i hvert fald klart det mest oplagte spil i dag. Og så kan man også være på mellemvaren, som hedder at spille et uafgjort resultat. Og hvis alle 3 går op, jamen det kan de jo principielt. Alle 3 kan komplementere hinanden, og det er jo noget af det lækre ved de spil, vi har fundet frem i dag. Så er der altså rigtig mange penge at hente i dag. Så held og lykke med at spille, uanset om I holder med Barcelona eller Madrid, så er der i hvert fald værdi i de her odds, som I endelig bør tage at spille. Held og lykke med spillene, og så må jeg have rigtig god kamp i aften.